Hvad så det allesammen? Det er Kovacic her, og jeg er tilbage med noget mere Pontus Plus Plus inde fra Pontus-serveren. Og jeg vil starte ud med at sige, at hvis der er ny på kanalen, så vil jeg selvfølgelig sætte pris på det, hvis I går ned og subscriber til kanalen og trykker like på den her video, hvis det her er noget, I godt kunne tænke jer at se mere af. Men siden sidst er der sket lidt, for vi har nemlig været et smut i end. Og jeg tænker, at jeg vil vise jer lidt derfra, men jeg tænker også, at der er flere, der nok har vist en del derfra. Så jeg holder det super kort, så læn jer tilbage og nyd de der meget korte klip fra os, der i end. Jeg viser jer det, jeg synes, der var det bedste, og så skal vi ellers i gang med episoden, som kommer til at bestå af os, der skal prøve at finde nogle lagmager. Så lad os bare komme i gang. Det var mig. Nej, jeg er ikke færdig med det endnu. Ja, nej! Ja, ja, men det kan jo godt være, at den er fundet, men... Nej! Det er jo... Ja. Ej, spej, mig lidt nej. Skal vi lige smadre den der? De mangler simpelthen alle sammen, så du er ret heldig. Jeg følger efter Gabe. Jeg har altså kun taget 10 med, og vi skal bruge 12. Jeg følger efter Gabe. Jeg har en drøm. En drøm om, at... Vi nakker Ender Dragon. Kom så! Jeg har en fælles kinde. Det er en rigtig dårlig idé, og så mange kinder. Hold kæft inden, hold kæft inden. Hun er lille værvende. Mega flot. Ja, den er klart. XP fest! Men var jeg den eneste, der fik mit endesekundet? Ja, det er flest, der What? Jeg dropper! Isko! Ja, Gisa, du fik last det. Haha, XP! Pas på med at stå lige ved portalen. Det er selvfølgelig heldigt. Bare shift hele tiden. Nå, men tak for i dag, drenge og piger. Nej. Ja, som I nok kan se, så har vi nu dræbt Enderdragen. Og det er jo alt sammen meget godt, kan man sige. Så vi skal nu, i stedet for at gøre mere ved det, så skal vi simpelthen starte en lama-farm. Eller ikke rigtig en lama-farm. Vi skal ud og fange en lama, eller finde en lama, og kæle lidt med den og sige hej. Vi har faktisk også en lama herover et sted, gemt i alt. Nej. Det må bare ikke ske, det der. Vi har en lama herover et sted, gemt lige hernede. Hej, hej min ven, lama-tæs. Ja, jeg ved faktisk ikke, om vi kan tæmme den, kan vi det? Når vi har nok tæmmet den, det er derfor, vi kan sætte den der på. Det kan godt ske. Jeg tror ikke, man kan ride på lagmager, men jeg tænker, at vi skal have nogle lagmager, fordi de er lidt søde, og jeg synes, de er lidt søde. Men jeg har faktisk gjort mig nogle seriøse overvejelser omkring det, og fundet frem til, at man skal faktisk bruge leads for at lede dem. Og jeg har kun en, og jeg har ikke fundet slime herinde endnu. Jeg ved det godt, det er alt for dårligt, at jeg endnu ikke har fundet slime. Men det skal nok komme på et eller andet tidspunkt, tænker jeg. Men vi skal forresten ud og lige finde, om vi kan finde dem. Og jeg ved, de spawner som regel i Extreme Hills Biome. Og hvis der er én ting, der er heldigt, så er det... Okay, der er nok flere ting, der er heldige. Men vi bor faktisk rigtig tæt på et Extreme Hills Biome, som er lige derovre. Så jeg håber lidt på, at vi kan være heldige og finde en ny bedste ven på serveren i form af en lama. Og hvis det er, at vi finder nogle lamaer, så bliver det godt. Vi skal finde nogle lamaer, det er der ikke nogen tvivl om. Så hvis det er, at vi lige får dræbt den der, yes, så tænker jeg, at vi løber afsted og prøver at finde nogle lamaer. Det burde ikke være så vanskeligt, for jeg mener faktisk muligvis, at jeg har stødt på nogle tidligere. Åh, der er mange svampe her. Hold da op, der er mange svampe. Åh, en lille bjørn. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kalder zombien. Åh, vi fik en skål! Vi fik en skål! Det er virkelig dårligt, men vi fik en skål. Okay, der er rigtig mange monstre. Men det betyder jo ikke, at der ikke kan være lamaer. Hallo, lille lama. Hallo, lille lama. Hallo. Er der nogen lamaer? Vi skal finde nogle batte søde. Jeg kan se en lama. Ud af mit øje. Ej, jeg ved ikke. Jo, ja. Lad os bare sige det sådan. Der er 2 lamaer. Okay. Jeg ved faktisk ikke, om vi kan tage de lamaer, vi fandt tidligere. Den der, som jeg har døbt lamatest. Og man kan... Okay, der er faktisk 3 lamaer. Men vi har kun en lead til. Det vil sige, at vi skal gå flere gange for at få dem lidt tilbage. Men det er nok heller ikke et problem. Kom så. Skulle vi egentlig tæmme dem først? Nej, det skal vi ikke.
Men jeg tænker, at I får lov til at navngive de her lamaer. Jeg får lige fragtet dem her tilbage, tænker jeg. Og så finder vi ud af, hvad vi gør. Den følger virkelig godt med. Man kan bare hjerne afsted, og så er den bare med. Dejligt. Det er sådan lidt irriterende, når man tager nogle dyr, men så bare lige pludselig, så er de bare væk. Fordi så er liggen knækket. Og det sker bare åbenbart ikke med lamaer, fordi lamaer, de er nuttet. Okay, vi er kommet hen til basen, og jeg tænker umiddelbart, at vi lige starter ud med lige at grave et lille hul til dem. Og så skal vi nok få lavet noget pænere og bedre til dem meget snart. Så hvis vi lige starter med at skubbe den her herned. Hallo, lama. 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 Sådan der. Tak, lama. Du er en sød, sød lille en. Yes. Så mangler vi bare at hente i hvert fald en mere. Jeg ved ikke, om vi skal hente dem alle tre. Skal vi det? Skal vi hente alle tre? Det tror jeg, vi gør. Det finder vi ud af. Vi finder ud af det. Men jeg tænker i hvert fald, at vi lige starter ud med at lægge det med det der hul, og så laver vi et sted, hvor der de kan hænge ud og være nuttet. Vi skal selvfølgelig også huske at fodre dem, sådan at de bliver vores venner. Okay, den ene er forsvundet i mellemtiden, og den anden står deroppe. Hvilken en af de her to? Kan man egentlig få forskellige farvede lamaer? Eller er det kun én type lama, man kan få? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg tænker, at vi henter alle tre lamaer faktisk, sådan så det er, at de ikke bliver splittet op. Fordi det er jo, det er trækløveren, det er de tre musketerer, de tre lamaterer. Det ved jeg ikke lige, hvor godt det lyder. Men det er de tre lamaer, som ligesom hænger sammen. Så de skal jo følges ad. Sådan der, så er den ved at være hjemme ved sin ven. Ja, hvis der har et godt navn, så smid det gerne som en kommentar på videoen. Og hvis der I ser et navn, I godt kan lide til en af vores lamaer, og der er en, der har kommenteret det, så smid den kommentar et like, og dem, der har flest likes, ja, det betyder jo sjovt nok, at det nok er de navne, der er mest populære. Så hvis der I ser et navn, I godt kan lide, så smid det et like, og hvis der I har et godt navn, så smid det selvfølgelig hjertens gerne som en kommentar. Men lad os lige løbe hen og hente den tredje og sidste lama. Nu begynder natten også at falde på, hvilket jo ikke er så super ideelt, når man løber rundt med en lama. Men det skal nok gå alt sammen, hvis der er, vi ser et kryb, vi ikke bryder os om, som er ved at dræbe os, eller dræbe den. Så må vi hellere gøre et eller andet. Det skal i hvert fald ikke ske. Det ville i hvert fald være super ærgerligt, hvis det gik hen og blev dens endelige, at jeg skulle fragte den hen til sin lamigos. Lamamagos. Ja, vi må lige de tre lamateres. Vent. Du skal ikke herned. Jeg må indrømme, jeg er lidt i tvivl omkring, hvilken stil af lade eller opholdssted til den, at jeg skal gå efter. Så det må jeg lige overveje, inden at vi gør for meget. Ellers, hvis der I har nogle gode idéer, må I også hjertens gerne smide det til mig. Gerne over min Discord. Jeg har en Discord, som det er muligt at join. Der er et link til den nede i beskrivelsen, hvor det er muligt at komme med forslag. Så hvis der I for eksempel har et godt forslag til design af en lamastal eller lignende, eller andre ting, I godt skulle tænke jer at se mig bygge herinde, så må I hjertens gerne smide det som et forslag inde på min Discord. Som sagt, der er et link til den nede i beskrivelsen. Så jeg tænker faktisk, vi starter lidt stille og roligt ud, sådan så det er, at det ikke bliver for voldsomt, hvis der er, vi beslutter os for at bygge noget nyt inden for en overkommelig fremtid. Så jeg tænker, vi starter ud med at lave noget fence. Og det er altid en god strategi at lave fence, synes jeg, for jeg kan godt lide fence. Jeg ved ikke, om det er bare mig. Det er det nok ikke. Men så lave noget, der passer lidt ind i denne her stil måske. Så lave sådan en pavillon-lignende ting, hvor det er muligt for dem at opholde sig. Det tænker jeg kunne være et fint, passende, hyggeligt lille sted, hvor det er, eller ikke rigtig en pavillon, men det bliver sådan et fold, og de kommer til at få det her område, tænker jeg. Næsten det her område. Jeg tror, vi lige laver det lidt mindre. Så noget hen ad det her, sådan så det er muligt for dem at bevæge sig lidt rundt, frit rundt, mere eller mindre, men samtidig også sådan under kontrollerede forhold, fordi de skal jo nødig gå hen og overtage min base eller sådan noget. Det kommer nok ikke til at ske, vel? Men I ved, hvad jeg mener. Det skal være under ordentlige forhold. Hvis vi lige fyrer over her, så må vi lige lukke dem ud på en eller anden måde, og måden vi selvfølgelig har tænkt os at gøre det på, det vil være... Jeg ved faktisk ikke, om weed fungerer. Gør det? Det håber jeg lidt, det gør. Følger I med det? Hallo?
homies. Ja, det virker ikke at være hip med de unge. Og så skal vi bare fylde det her ud. Og så skal vi selvfølgelig have lavet det her lidt pænere. Der skal laves lidt forskelligt. Der skal have nogle, de skal have nogle høballer herind. Sådan så det er muligt for dem at få noget mad selvfølgelig. Og så skal de også have lidt vand og lidt andet godt fra havet. Så jeg tænker, at vi lige får gjort os nogle overvejelser. Så jeg kommer lige hen og laver nogle høballer. Og så ser vi på, hvad vi kan gøre for dem, som skulle være lækkert. Jeg tror faktisk, vi har et crafting table heroppe. Ja, jeg har mere eller mindre ting over det hele. Lad os bare sige det sådan. Så hvis vi starter med at placere lidt hø her i jorden. Sådan der. Det skal heller ikke være sådan, så de kan slippe ud, fordi det vil de selvfølgelig ikke synes om, at de kan. Kan man sige. Det ville jo være en skam, hvis de lige pludselig stak af. Så jeg tænker at lave det sådan der. Jeg troede faktisk et kort øjeblik, jeg havde mistet min skovl, mens vi var inde i End eller et eller andet. For jeg kunne ikke finde den, men jeg havde bare været så smart at gemme den væk i en kiste. Et sted, som ikke lige ville være det mest oplagte sted måske. Men jeg fandt den, så alt er godt igen. Alt er simpelthen så godt igen. Så nu kan jeg sove trygt i nat. Velvidende, at jeg har alle mine tools. Jeg tænker, det her det er et meget fint vandhul til lagmærne. Måske her. Ja, yeah, måske. Og så skal vi have lavet en overdækning, sådan så det er muligt for dem at søge lag for regn, vind og vejret og alt sådan noget. Så hvis vi gør noget hen eller det her måske, så laver den der. Og så laver jeg sådan et skråtag, som går herfra og ned, og så skråt hen, eller sådan en blød bue måske. Så tror jeg, at den er der. Det skal ikke være det største tag, fordi det er jo trods alt dyr, der lever udenfor, så de burde formentlig kunne klare at leve ude. Så det er det, vi går ud fra. Lad os sige det sådan. Og så skal vi selvfølgelig også lige have lavet. Og den der, den er faktisk, okay, den er en for lav, eller hvad? Skal vi lave det abstrakt? Nok ikke. Ikke så abstrakt i hvert fald. Og så skal vi have connectet dem her op på en eller anden måde. Fordi så kan vi nemlig hænge en lampe til dem, sådan så de også kan få noget fornuftigt ud af dagen. Så de kan læse lidt eller et eller andet, hvis de skulle have lyst til det. Man skal tænke på deres vilkår. De skal have det så godt som overhovedet muligt. Og det har de selvfølgelig bedst ved at have det så godt som overhovedet muligt. Nu gør jeg det egentlig lidt på den dovne måde, fordi jeg laver de her double blocks, fordi at det gør det lidt nemmere egentlig. Sådan her. Og ja, så kan vi lige hænge en lampe her og en her. Og så har de det hyggeligt. Jeg tænker, vi måske lige fylder i her, sådan så det er, at de ikke på en eller anden mærkelig måde, der sker et eller andet. Jeg ved det ikke helt. Jeg ved ikke helt med det der, om det ser godt ud eller ej, men det er i hvert fald en ting. Så nu har vi lavet sådan en lille bitte pavillon til dem, så skal vi selvfølgelig have lavet det lidt pænere med lidt leaves rundt omkring og sådan lidt forskelligt. Vi skal også have lavet den her vej op på et tidspunkt lidt pænere, fordi den er lidt brat her. Den slutter lidt brat med ikke noget jord på siden, så det skal vi egentlig også have rettet. Og så skal vi have puttet nogle leaves ned. Jeg ved ikke rigtigt, om den her vinkel er den bedste vinkel at se det fra. Det kan godt være, at vi måske fjerner den her, og så sådan der måske. Det er måske lidt pænere. Det var lidt underligt, den måde, det gik på. Men jeg har hentet lidt græsblokke til lige at placere her. Så skal vi lige have gjort det lidt mere blødt. Men det bliver lidt svært at fade det ud på den måde, som jeg måske godt kunne have tænkt mig, når vi nu har bygget den her hernede. Men det gør nok ikke det store, hvis jeg skal være helt ærlig. Jeg tror, det kommer til at gå udmærket alligevel. Lad os lige få fadet det her bjerg lidt, sådan, så det bliver lidt blødere og ikke så lige og stift. Yes. Så skal vi bare lige have hentet lidt leaves, sådan så det er, at der ser lidt smukkere ud. Og så skal vi måske også have placeret lidt lys på kanten af fensene, ligesom jeg har gjort hele vejen her. Men spørgsmålet er, om vi har nogle leaves liggende, eller om jeg skal ud og plukke nogle træer for bladet. Det lykkedes mig at finde 41 leaves i gemmerne, så det tænker jeg er rigeligt til lige at få pyntet det her lidt op. Det kommer nok heller ikke til at være så markant.
det er i hvert fald ikke planen. Men det kan selvfølgelig godt være, at der er et eller andet, der ændrer sig, og det bare bliver det vildeste nogensinde. Men det tror jeg ikke. Det er bare sådan, at de føler sig lidt hjemme, måske. Jeg ved ikke rigtigt, om man kan sige det hjemme. Når de kommer fra bjergene, og så kommer hen til et fladt landskab med blade lige pludselig. Om man kan sige, at det virker hjemme. Hvorfor er der en lanterne her? Det er et godt spørgsmål. Lad os placere lidt her. Bare sådan, så der bliver lyst lidt op, og sådan, så det ser lidt pænere ud. Sådan der. Ja, ja. Det kan godt være, den der måske, den her strækning, er lige en tand for lige til mig. Så hvis vi lige gør noget hen eller det her måske, og så fjerner dem, der er på indersiden, så tror jeg, måske den er der. Det er i hvert fald blevet udmærket. Og jeg tror heller ikke, vi skal have mange flere end de her tre, som vi har nu. Men jeg tænker, vi lige prøver at fodre dem, sådan så de bliver tamme, sådan så vi kan gøre lidt. Er det egentlig sådan, man tæmmer dem overhovedet? Det kan egentlig godt være, at man bare skal sætte sig på dem og sige, hej, er du en lille kattemis, er du det? Sådan der, nu udstråler den karisma med hjerter og sådan lidt forskelligt. Så lad os se, om vi ikke også kan tæmme denne her. Så kan vi jo i princippet smide et carpet på den, sådan så vi kan kende dem fra hinanden. Så hvis der I har skrevet nogle forslag til navne dernede, så kan det godt være, at I måske lige bliver nødt til at gøre det om. I kan redigere jeres kommentarer i hvert fald. Og så giver vi dem tre farver, og så kan I så angive den farve. Kan man egentlig ikke det? Jo, man kan godt smide et carpet på. Så kan I angive, hvilken farve, der skal have hvilket navn. Og vi har heldigvis en hel del. Jeg tænker, light blue kunne være en pæn farve. Hvad kunne ellers være en pæn farve til? Pink? Nej, jo, ja, lad os prøve pink. Og lad os prøve magenta. Det bliver to lidt fimsede farver, og en faktisk tre lidt, altså sådan babyblå er lidt fimsede også. Okay, det er faktisk ikke så galt. Nej, det er heller ikke så galt. Jeg synes faktisk, de ser meget, meget cool ud. Så hvis det er, så kan I skrive, pink skal hedde Candy Floss, og babyblå skal hedde, ja, I finder selv på noget, ikke? Så kan I angive det i kommentarfeltet. Og hvis der er en farve, der mangler, så kan vi jo altid lige breed, og så give dem en farve mere, hvis det er. Men ja, vi har fået lavet et lille lama-reservat og fundet tre lamaer, så hvis der ikke har nogen navn til dem, så smid dem ned i kommentarfeltet. Og mens vi er i gang, så skal vi da også have navngivet vores hund herhenne. Så hvis der ikke har et navn til hunden, smid det også gerne som en kommentar. Men så er der ikke så meget andet end at sige, at vi ses snart igen til en ny video. Jeg håber virkelig, I har nydt den, og hvis det I har, så sætter jeg selvfølgelig stor pris på det, hvis I smider videoen et like. Og så er der ikke så meget andet end at sige, at vi ses snart igen. Hej, hej.